Jamen, broen står jo for at hjælpe udsatte børn, som har lyst til at gå til en eller anden form for sport, eller det kan være til spejde, eller det kan være til danse, det kan være til alt muligt, og hvor midlerne ikke er til det. Det er jo sådan, at i Horsens Kommune, der lever der mellem 600 og 700 børn alene i misbrugsfamilier. Plus alle de børn, der lever i familier, hvor at pengene er små, meget små. Og der er der ikke penge til sport, til kontingenter, til udstyr eller til noget som helst. Så går vi ind med hjælp. Dækker I simpelthen de udgifter, der er? Ja, altså til en vis grænse selvfølgelig, men altså det er jo ikke noget ved at betale kontingent. Det er en dreng, der gerne vil gå til fodbold, hvis han ikke har penge til at købe fodboldstøvler på. Og der går vi så ind og hjælper. Hvor mange børn hjælper I? Jamen jeg kan sige det på den måde her per 1.9. Der gjorde vores registrator, som vi kalder hende Karina, der gjorde hun det op til 416, som vi hjælper PT. Broen er opstået her i Horsens, ikke sandt? Ja, det er det. Den 2. oktober i år, der var det 9 år siden, at broen den blev startet. Og den blev simpelthen startet på grundlag af, at jeg fik kendskab til nogle børn, som ikke havde mulighed for at komme til at dyrke sport. Fra Horsens udbredes tanken om broen til andre steder i landet. Ja, det er sådan, at i 2008 havde jeg en samtale med vores daværende socialminister. Og hun syntes, at vores projekt var så godt, at det skulle udbredes det hele landet. Så vi fik 4 millioner kroner til det job. Og der blev ansat en konsulent, Erik Havmand, som med stor flid og dygtighed har fået oprettet 10 afdelinger af broen her i Danmark. Sidste fredag var vi, den 30. september, var vi i Tønder og åbnede afdeling nummer 10. Vi får penge fra Horsens Kommune, og vi får penge fra Socialministeriet. Det udgør sådan set kun en lille del. Langt den største del skal vi ud og finde hos fonder og legater. Vores budget i år bliver på ca. 700.000 kroner. Og der får vi de 200.000 fra henholdsvis Horsens Kommune og Socialministeriet, så vi skal ud og finde 500.000. Vi har en lønnet konsulent på Broen Danmark, som det her, som jo rejser rundt i hele landet for at oprette nye afdelinger. Men samtlige 10 afdelinger af Broen, også den i Horsens, det kører fuldstændig på frivillig basis, ulønnet basis, og det er derfor, socialministeren er så glad for os. Kan du sådan gøre op, hvor meget tid bruger du typisk på en måned til at arbejde med Broen? Jamen altså, nu for mit vedkommende, men nu har jeg også involveret med voldsomt i det, i og med, at jeg er formand både for Broen Horsens og Broen Danmark. Så jeg bruger en 20-30 timer om ugen.